Altså, jeg kan ikke køre rundt med det der dårlige kamera her. Og så skal der også være dagslys. Jeg gider ikke at sætte tiden op nu. Så, jeg ved ikke om der er nogle farme. Det kan godt være, at der er det. Altså, der er farme med lader og hus og sådan. Altså en time, en rigtig time er 5 timer at spille, så det er jo alligevel lang tid. Hvis der er en hel dag, man ikke kan noget at lave, der er rigtig mange timer, så kan man jo sætte, sætte tiden lidt op. Ja. Så jeg sætter ikke tiden op lige nu, fordi de er travlt med at gøre alle de ting her. Jeg er slet ikke færdig med at så og sprøjte alt muligt. Jeg mangler 100 ting. Jeg mangler at så. Nej, du kan se, jeg kun så 2 dage. September, oktober. Men det er også det er mange timer. September, oktober kan vi så hvede og barley. Også hvornår man kan høste de forskellige ting. Oats, korn kan man høste. Og kan man så i marts, kan man så alt muligt. Så man kan høste i maj. Nej, i juli, man kan høste. Og så kan nogle må lige finde ud af, hvad man skal gøre. Så, men om vinteren kan man jo ikke gøre det. Om vinteren kan man jo ikke. Nej, i jo, kanola kan man så i februar. Så december, januar kan man ikke noget. Nej, november, december, januar kan man ikke så noget. Februar kan man så kanola. Så den er færdig. Der er fint nok, der er det der sæson på. Det er fint nok. Fordi så det er mere realistisk. Så vi skal bare have nogle flere marker, og så er der noget at lave. Så må de vente med at være brugt mere gæld. Jeg har gæld 400.000. Så den er simpelthen færdig, den her. Jeg tænker på at køre den hen ved mit hus. Det der er en mark ved siden af mit hus. Jeg kunne også købe den, jo. Jeg har sat hastighed ned. Det gør den sådan ikke grammer. Det skulle jeg ikke have gjort. Ja, hvis du kører en plov, så sætter jeg, når du kører noget bagved, så sætter jeg den langsommere. Så man kan godt have 3 maskiner køre, men det skal hele tiden køre langsommere end den forreste. Altså hvis den forreste kører 15, så skal den anden køre 10 eller sådan.
Så den tredje kører Aarhus. Så vi kan også lige at lidt stille og her, men det er ikke der, de står. Men det var godt stå der nu. Og så jeg skal også finde ud af, hvad jeg gør med de sten. Så den er næsten fyldt igen. Så jeg skal have en større, sådan en større stensamler der. Ja, det gør heller ikke noget, der ligger lidt sten. Jeg tror bare, at nu udbyttet bliver bare lidt mindre. Så man skal spise nu, så tror jeg faktisk, vi skal tænke på at stoppe. Lidt stop, når den kører ned på en. Det er mad, der er nemlig færdig her. Så lad os lige dismiss worker, når der bakker tilbage. Lige bakke tilbage. Jeg tror, det hele er stoppet. Prøv lige save, og så lige komme ud. Sådan der, tror jeg simpelthen, at der er ikke noget, der kører lige nu. Det kører, så må lige på den stoppe der, så siger vi lige på. Og bakke sådan lidt tilbage der. Og save. Og quit. Jeg kan ikke huske, hvordan man pauser. Jeg lige lade den stå der. Og lige lade en hverdag, du skal spise nu. Så med at stop video. Så jeg lige spise mit mad, og så vil jeg uploade det der.